Nu har vi jo faktisk gennemgået hele fødselsforløbet. Og jeg tænker, hvad tænker du sådan, når vi sådan giver det mening for dig, det der skete? Når jeg sådan fortæller dig, hvorfor vi gjorde, som vi gjorde. Og Jeg vil gerne snakke lidt mere om det. jeg tænker egentlig også, at det kunne være godt for dig lige at få tid til at summe lidt over, altså hvad jeg har fortalt. Mm-hmm. Og det jeg kan tilbyde, det er, at næste gang jeg så er på vagt her i løbet af ugen, så kan jeg lige se, om I stadigvæk er herinde, og så kan jeg se, og så komme ned og så snakke lidt videre med dig. Det kunne være rigtig dejligt. Det vil jeg gerne. Det vil jeg rigtig gerne godt. Så tænk lidt over det, og hvis du har nogle spørgsmål, så skriv det ned. For det kan man godt glemme lidt, når det er sådan en lille Sådan en lille baby. Ja. Og så prøv at se, om du kan få hvilet rigtig meget. Det vil jeg gerne. Det er godt. Det Vi trænger jeg ses, til. Birgitte. Det gør vi. Hej Birgitte. Hej. Jeg er egentlig kommet for, at vi skal snakke lidt om, hvad du har været igennem, og fødsel og det hele og efterfølgende. Okay. Altså jeg har næsten lige snakket med jordmoren faktisk om det, hvor vi sådan lige har, altså hvor vi har snakket det igennem. Nå, hun har været herinde. Ja. Hun Okay. var her for et par timer siden, hvor vi sådan lige fik en snak om, hvordan det sådan var gået. Og Nå, okay. Jeg kan bare ikke forstå det, fordi egentlig så er det er jo egentlig mit ansvar. Nå. Det er også mig, der sådan skal dokumentere det, så jeg kan ikke forstå, hvorfor hun har været herinde. Men, ja. Nå, okay. Jamen jeg aftalte faktisk med hende, at hun ville komme igen her næste gang hun var på vagt, og så kunne vi lige snakke om de sidste, eller hvis jeg havde nogle ting og sådan noget, så kunne vi lige få det sidste afklaret. Og det er jeg meget uforstående overfor. Ja. Nå. Altså, fordi det er jo mig, der står for det her. Okay. Ja.